Dagspressen i Aalborg. Det er en lang historie. Med undtagelse af København findes ingen by i Danmark, der har haft dagspresse længere end Aalborg. Vi vil prøve at give nogle rids af den historie, der skal handle om de væsentligste af de aviser, der blev til en del af Aalborg. Vi begynder med den ældste, nyttige og fornøjelige jyske efterretninger. Den var ikke ret stor af format. Det her er nummer 1 fra fredag den 2. januar 1767. Aalborg var heller ikke ret stor. Næst København, den bedste og mest formuende købstad i Danmark. Det skrev det danske Atlas 2 år efter, at byens første avis var begyndt at udkomme. Kortet er fra samme tid. En folkerig og velbygget by, stadig ifølge atlasset. Der var 4200 indbyggere. Ja, kortet vender på hovedet efter vore begreber. Det er Limfjorden og Aalborghus i bunden. Ja, sådan, nu kan vi kende det. Byens udstrækning var fra Øster og Gravensgade i øst til Urbansgade i vest, fra Vestranden i nord til Skolegade, vores nuværende Vingårdsgade i syd. De nyttige og fornøjelige efterretninger begyndte som ugeavis, drevet af 4 Aalborg-præster, der 2 år tidligere havde købt Jyllands ældste bogtrykkeri, der også lå og ligger i Aalborg. Efterretningerne blev snart til et dagblad, og som sådan er det fortsat. Siden 1827 har avisen heddet Aalborg Stifttidende. De nyttige og fornøjelige efterretninger kom til verden i huset til højre. Det er hjørnet af Algade og Skomagergade. Vi står, hvor boulevarden skærer igennem, og ser ad Algade op mod Løveapoteket. Stakittet i husrækken til venstre markerer Østerå, altså der, hvor boulevarden løber i dag. Fra 1789 var Vandalsgård, bogtrykkerigården, Algade 57, avisens udgiveradresse. Det er huset nummer 2 fra venstre. Vi kender det bedre som Holles ejendom. Vi kigger ned ad Algade mod den nuværende Vesterbro. Det høje hus i baggrunden er Hotel Phoenix. 1841 flyttede Stifttidende til det hjørne, der nu hedder Bispensgade Vesterå. I baggrunden den gamle spritfabrik omtrent, hvor nu Vesterbro skærer igennem. Anton Bak er Fona i dag, altså det hus, der oprindeligt var Aalborg Stifttidende. 1856 købte redaktør Bernhard Reh ejendommen Bispensgade 9, Hotel Iris. Og her blev han til 1885, da Stifttidende rykkede ind på Nytorv. Hotel Iris gamle ejendom ligger stadig på Bispensgade, lige over for Paladspassagen. Krøjgaard har butik der. Der er sket meget med den avis gennem 200 år. Mest inden for de sidste 3 generationer. Vi hopper frem til år 1900. Vi har et øjenvidne, der har været med så længe. Fru Aja Paknes var kun 5 år dengang. Hun kom fra København med sine forældre, farmaceuten Laurits Søs Christensen og fru Thora Søs Christensen, plus den 1 år ældre søster Åse. Laurits Søs Christensen redigerede og skrev farmaceuternes medlemsblad. Nu var han hentet til Aalborg af Stifttidendes ejer, fru Marie Reh, for at redigere den ikke alt for godt kørende Stifttidende. Det blev et langt liv med bladet,
for den nu 90-årige fru Aja Paknes. Klippet her er fra redaktionen 1933. Den cigaret, den har jeg måtte høre meget for. Men det var faktisk ikke mig selv, der ønskede det. Det var Kirkegaard, der sagde, vi må have noget mere liv over billedet. Så de kan for eksempel tænde en cigaret. Den gamle pressefotograf Kirkegaard. Han var pressefotograf på Stiftstidende i en menneskealder, og han var en aldeles strålende. Den første pressefotograf i provinsen, tror jeg. Farmor og os børn, med os børn kom til Aalborg i 1900. Og grunden til, at det blev Aalborg, var, at far og mor havde været i Paris til den store udstilling i 1899-1900. Og på den udstilling, der traf far fru Marie Re, der var dernede for at se på maskiner til sin avis Aalborg Stiftstidende, ledsaget af sin forretningsfører Christian Odense. Far blev præsenteret for fru Re ved en eller anden lejlighed, og hun havde hørt om ham både som farmaceut og som skribent. Han havde skrevet i farmaceutisk tiden i en årrække og vidste, at han var en glimrende skribent. Og da fru Re altid manglede redaktører til sin avis Aalborg Stiftstidende, så spurgte hun min far, kunne de ikke tænke dem at komme op og blive redaktør af Aalborg Stiftstidende? Nej, det kan jeg bestemt ikke. Jeg er farmaceut, og jeg vil hjem og være apoteker, så det kan der ikke blive noget af. Så gik der nogle dage, og så kom forretningsføreren igen til far på hotellet, hvor han boede, og med forslaget en gang til, men far afslog stadigvæk. Og så rejste vi alle sammen ved især hjem til København. Og så endte det med, at han sagde ja. Og følgen var, at vi i året 1900 i september kom til Aalborg med hele familien, far, mor og to små piger, Åse og Aja. Hvordan så nytår ud, da de kom? Stiftstidende og det gamle stiftsportrækkeri havde fået et nyt forhus få år før, da den gamle militære hovedvagt faldt. Aalborg var jo ganske anderledes dengang. Der er sket en umådelig udvikling, siden jeg første gang så Aalborg. Og ikke mindst Nytorv, hvor Aalborg Stiftstidendes hus lå. Det er det første billede er fra året 1900, hvor man ser de tappede brosten, men stadigvæk hjørnehuset med en stor butik nede i stueetagen. Hvordan så Aalborg Stiftstidende ud, da de rykkede ind? Huset på Aalborg Stiftstidende, der var overhovedet ikke hverken ekspeditionslokale eller redaktion i hjørnehuset. Det havde fru Re bygget på økonomiske grunde, tror jeg, fordi det ville hun leje ud og dermed tjene penge til sin avis. Så redaktionen havde lokaler ned af Bernhard Reesgade ind igennem en port, op ad nogle små trappetrin, og der var både adgang til ekspedition, sætteri og op ad en trappe på første sal til redaktionen, hvor medarbejderne sad. Jeg tror, far havde to medarbejdere på det tidspunkt. Fars eget kontor var ud imod gårdspladsen, og det var det tristeste og mørkeste og kedeligste kontor, jeg kan tænke mig. Og formanden i bestyrelsen, det var fru Rees bror, ordensagfører Seedorf, sammen med en ordensagfører Hammersheim. De to betød meget i Aalborgs juridiske verden dengang. Og Seedorf, det var en høj, smal, tynd mand, som vi børn kunne ikke rigtig forliges med ham. Han havde sådan en mærkelig stemme, og vi var lidt bange for ham. Men han boede ude på Kastedvej i en villa. Og en gang om året, så skulle mor og vi to pigebørn på fin visit hos ordensagfører Seedorf og frue. Og vi blev fint klædt på, og meget modvilligt drog Åse og jeg med. Jeg var altså 6 år, Åse var 7 år, så det var ikke særlig morsomt at komme på damevisit. Men det gjorde vi altså, det hørte sig til. Og på det tidspunkt, der var der noget, der hed de privilegerede stiftstidende. Og det betød, at alle offentlige meddelelser fra staten skulle
optages i disse privilegerede aviser. Og det var en stor fordel at have det privilegium. Det havde altså Aalborg Stiftstidende, Aarhus Stiftstidende, Fyns Stiftstidende osv. Og den tilladelse til at føre de privilegerede annoncer, den tilhørte udgiveren og ikke selve avisen. Så da far havde været ganske kort tid redaktør af Aalborg Stiftstidende, og udgiveren Fouré var død, hendes Bo førte altså avisen videre, men Boet var ikke berettiget til at modtage det privilegium åbenbart. Og så blev det taget fra Aalborg Stiftstidende. På det tidspunkt var der den højre avisen, der hed Nordjylland, og de var meget stærkt ude efter at få privilegiet og fik det en overgang. Så i den tid, Nordjylland havde det privilegium, der udkom Aalborg Stiftstidende under navnet Aalborg Tidende, fordi privilegiet var taget fra os. Wilhelm Larsen havde hånet Aalborg Stiftstidende, fordi han sagde, at det, at man havde det privilegium, gjorde mig en afhængig af regeringen. Men så varede det ikke ret længe, så faldt alt det der bort med privilegier, fordi man oprettede Statstidende. På det tidspunkt, hvor far havde købt grund over Nørre Sundby til 9 øre kvadratalen, der var kongelig bygningsinspektør arkitekt Kampmann i Aalborg og lavede en udvidelse på Budolfi Kirke. Og han havde en aldeles udmærket konduktør, der hed Olesen, tror jeg. Og han fik far til at være arkitekt for Aalborgs for vores hus over i Nørre Sundby, der kom til at hedde Villa Skansen. Og der fik vi den 16. meget lykkelige år. Nørre Sundby, der skulle vi tilsyneladende føre stort hus, for det skulle stadigvæk lades som om ham der, redaktøren, han var en velhavende mand. Og hvis nogen havde set bag kulisserne, så ville de se, hvordan der blev sparet og spænket i det Søs Christensenske hjem på Villa Skansen. Og mor var den, der mageløst holdt sammen på det hele og sparede sådan, at det udadtil kunne se ud som om, at det var storhaser, der boede derovre. Så var der i 1912 et stort flådebesøg med tre krigsskibe, kalder jeg dem, det hedder det nok ikke, men i hvert fald de lå på rad nede ved havnen foruden nogle mindre både. Og far kendte den øverste kommanderende på en af disse her både, kaptajn Daconia hed han. Han var af spansk fødsel. Og så der var på det i 1912, der var Åsa og jeg altså 17-18 år, men alligevel var vi de yngste til denne her fest, som far så foranstaltede. Han syntes, det kunne være morsomt at invitere alle de unge søofficerer og kadetter til dans over på Skansen og til havefest. Og så gik han til Daconia og snakkede om det her, og sagde han, jeg skal nok sørge for damerne. Jeg beder alle Aalborgs kønneste unge piger, og så hvis de vil sørge for at invitere kadetterne, og der kan komme så mange, og så har vi kulørte lygter i haven og drikkevarer og hvad der ellers kan høre til. Og det kan se nu for mig den forstue med alle de hvide kasketter, der hang. Vejret var pragtfuldt. Og så havde vi fra vores have en lille låge ind til skanseanlægget. Og der gik jo officererne ud og sværmede med alle de kønne piger fra Aalborg. Og de var imponerede, for de tænkte, nej, det er morsomt, de har ikke alene en have, de har en park, der ligger her bagved redaktørens have. Og det gik der ry af i mange år, den søofficers fest, far havde holdt. Far elskede som sagt at bo i Nørre Sundby, og det havearbejde og alt det der. Vi havde en helt vidunderlig have til sidst. Men så kom far i strid med skattevæsenet i Nørre Sundby. En god ven af vores hus, det var borgmester Andersen og hans meget søde norsk fødte kone. Og hans næstkommanderende, det var en fuldmægtig kink. Og han var til lige formand i skatterådet, eller hvad den nu hed dengang.
Og så havde King en dag set noget nærmere på fars selvangivelse, og så blev far kaldt til rådslagning på skattekontoret, og så er redaktør, den der ligning, de der har lavet, den, det kan ikke være rigtigt. Når man kan bo op på Villa Skansen, og de kan holde store surfacersfest osv., så er det ikke rigtigt, at de ikke tjener mere end sådan og sådan. Ja, det er min statsautoriserede revisor, har været med til at regnskabe. Det er fuldstændig, jeg kan stå inde for det med mit hoved. Nej, det tror jeg nu altså ikke på. Det kan ikke være rigtigt. Men de siger, at de siger, at jeg lyver, sagde far til King, aldeles rasende. Jeg ved ikke, om jeg vil bruge det udtryk, men i hvert fald kan den selvangivelse ikke være rigtigt. Så tog far sit tøj og smækkede med døren og gik sin vej, sagde han, så flyttede jeg væk fra Nørresundby Kommune. Næste morgen gik han på kontoret, som han plejede, og så kom han ikke til Nørresundby, jeg tror i 3-4 år. De skal ikke sige Nørresundby om mig, at jeg lyver med hensyn til min selvangivelse. Hvor boede han så? Og så boede han op, der var nogle loftværelser op på Nytorv 5, og de blev brugt til... Jeg ved ikke, om nogen har brugt dem til gæsteværelser eller pulterkammer, eller hvad de gjorde, men i hvert fald, huhaj, blev der indrettet et værelse der, som far kunne bo i. Og så blev mor over på Skansen med os børn, indtil man kunne få foranstaltet et eller andet for en lejlighed, skulle vi jo have. Men det varede alligevel så længe, at mor måtte med Alf og Ulf. Hvor var Åse og jeg henne? Vi var altså væk i hvert tilfælde. Jeg var på universitetet, og Åse var på husholdningskursus eller sådan noget lignende. Så der var kun de to drenge, og de flyttede sig ind i 2-3 af disse her loftsværelser op på 4. sal på Nytorv 5. Indtil far fik sagt op tandlæge Andersen og en til, der boede i lejlighederne på anden sal. Og der blev der så indrettet lejlighed til far og mor, og der fik de nogle aldeles dejlige år. Men far var meget bitter på Nørresundby, og han gennemførte virkelig dette her, hvis de gik tur over broen. Så inden han kom til Nørresundby, så vendte han om og gik tilbage igen. Teknikken betød jo meget. Da far kom til, var der en fladtryksmaskine, hvor der stod en dame på en skammel foran, ved siden af selve maskinen, hvor blysatsen var sat ind. Og hun skulle lægge et ark papir ned på det flade tryk. Det var vel en sekund imellem, men i hvert fald, det var hendes job at få lagt papiret lige ned på dette her maskine, og det var meget spændende at se på, men det klappede ned og op igen og ned igen og hele tiden. Men det tog jo tid, og det var en stor omvæltning og en stor begivenhed i både i familien og i Aalborg og for øvrigt i hele Jylland, da far i 1915 købte en rotationsmaskine. Og den havde været på udstilling i Hamborg til en eller anden større historie, og der var et tysk avis, som havde sagt, den vil vi købe, når udstillingen er forbi. Far havde må have været nede og se på den udstilling, men i hvert fald viste sig, at den tyske avis på grund af krigen og alt, hvad der foregik der fra den 14. til 18., ikke havde råd til at overtage den maskine, så far købte den for et eller andet aldeles utroligt billigt beløb. Og det var en stor begivenhed, da den kom hjem og blev stillet op i stueetagen i det, der hedder bogtrykkeribygningen ned ad Bernhard Riesgade. Den kunne trykke 16 sider. Og det var for det tidspunkt aldeles imponerende. Og når far en søn, der synes, at nu var der så mange annoncer, og han dekreterede, der skal vi have 16 sider, så var vi alle sammen imponerede. Nu kan vi trykke, jeg tror,
Nogle 60, nogle 70 sider er der vist om søndagen i de forskellige sektioner. Jeg blev kandidat i 1921, kom hjem, og det år ville far blive 60. Og der havde han bestemt, at når han blev 60, så fik han udbetalt en livsforsikring, og den ville han rejse jorden rundt for. Han sagde, at verden er jo ikke så stor, man må virkelig kunne overkomme og se hele verden. Og i januar 22 drog far og jeg afsted på vores jordomsamling. Mor ville ikke med, fordi Alf var jo ikke så gammel på det tidspunkt. Han var født 9, han var 13-14 år og gik i skole, så mor skulle blive hjemme og passe lille Alf. Og så rejste far og jeg jorden rundt i 11 måneder. Det var en helt eventyrlig, fantastisk rejse, som endte i Kina. Det sted, hvor jeg ønsker mig faktisk, at jeg måtte se en gang til, inden jeg dør, det var Peking. Det var en oplevelse af den anden verden. Men jeg tror, hvis jeg kom til Peking i dag, ville jeg nok blive skuffet. Og så kom jeg hjem i 25, og så blev jeg sendt af min far til Fyns Stiftstidende, fordi jeg skulle lære at blive journalist. Jeg lærte, hvordan man skal opføre sig i fint selskab. Jeg havde det dejligt, og jeg blev fetteret, og jeg var kommet ud og danse, og jeg har aldrig i mit liv fået så meget god mad, som man fik i etatrådernes by, som de jo kaldte det dengang. Men journalistik, nej, det lærte jeg bestemt ikke. Men så kom jeg hjem, og så fortalte jeg far om, jeg var så morsom, Morten Drejer. Og hvert år til Mortens aften, så forærede han en Mortensgås til alle, der var ansat. Og den idé, synes far var så morsom, sagde, at vi kan jo bare lave det til, at vi giver vore en julegås. Og så, det varede ikke længe, næste år, så blev det sat i sving, og det foregik på den. Der var under 50 ansatte på redaktion, sætteri og trykkeri. Og så var det på et tidspunkt, hvor de syntes, nej, nu var det var for mange penge med disse her gæs, og gæssene steg jo i pris. Så tror jeg, en årgang blev det til, de fik en anden hver. Og det gik endda også, men der så man til sidst alt ville afskaffe alt det der sludder og vold med ænder og gæs, så sagde sætteriet, at det må de virkelig sælge om. Så skal jeg forsikre dem for, så kommer der ingen avis ud den 24. december, hvis vi ikke får vores gås eller andet. Fordi det er blevet en tradition, og den kan de ikke tage fra os. Men det var min lærdom fra Fyns Stiftstidende. Fra Fyns Stiftstidende kom jeg så hjem på redaktionen i Aalborg i 1926, og så var jeg der på redaktionen til 1934. Stiftstidende var jo ikke og har aldrig været i bås, hverken hos Højre eller Venstre eller noget andet parti selv, om far blev engageret til efter moderate Venstre, da han oprindeligt kom til Aalborg. Men og far var venstremand til sin død, men efterhånden så blev det Stiftstidende jo det borgerlige, de borgerlige avis i Aalborg, og førte derfor en, jeg vil kalde det en neutral borgerlig politik, som både kunne glæde Højre og Venstre. Hansen var altså redaktionssekretær og blev redaktør, og i samarbejde med far lavede han avisen og lagde linjen hver dag til spidsartiklen. Og det gjorde han aldeles udmærket. Han var både en udmærket skribent, og han var en redelig politiker. Levison kom som nybagt kandjur til Aalborg. Til trods for, at han var københavner, faldt han meget hurtigt til i det jyske. Og han elskede mennesker og kom i kontakt. Jeg tror, hele Aalborg kendte Svend Frisk, som han var hans nordegær, og Knud Levison. Så han havde en virkelig stor betydning for Stiftstidendes popularitet. Niels Nielsen, han var den solide, fastarbejdende, han havde alt med. Nielsen havde faktisk en byrådsreferaterne, men Nielsen havde indenrigsbegivenheder og sådan noget, men udenrigs og politik i det hele taget førte Hansen. Og den, der kom efter ham,
som blev Kofod Larsen, overtog fuldstændig Aalborg Stiftstidendes politiske linje og gjorde jo faktisk Aalborg Stiftstidende til en konservativ avis. Så var der Helge Korsberg, han var kommet hjem fra Afrika, han havde været planter nede i Kenya, og hans forbindelse til Aalborg Stiftstidende kom fra Sorø, hvor Korsbergs far var læge, og Sorø var fars gamle by. Og der havde altså, jeg tror, der var Fru Korsberg skrevet om det ikke var noget for Aalborg Stiftstidende at få en journalist, der kom ud fra den store verden, og han hed Helge Korsberg, og han ville gerne, han havde vist, at han som forfatter kunne skrive, nu ville han gerne være journalist. Så kom han op til Aalborg Stiftstidende, og han var politirapporter, og han var mange andre ting, og så havde han altså også derved forbindelse med de forskellige kommunale folk i Aalborg, blandt andet med havnedirektør Hamre. Han havde meget med kommunale folk at gøre, Korsberg, blandt andet med havnedirektøren Hamre. Og Hamre var kendt i hele Aalborg, for han talte så højt, at når han talte ned på Nytorv, så kunne man høre det helt hen til banegården eller ned til havnen. Og når Korsberg, der er et vidunderligt billede af Korsberg, hvor han taler i telefon med Hamre, så holder han telefonen helt derude. Men desværre så var der lige over for Aalborg Stiftstidende, der havde var der en vinstue, Engesgaards vinstue, og der tilbragte nogle af journalisterne lidt for mange timer, synes far, en overgang. Kvindelige journalister var der altså kun undertegnet, og så mens jeg var der, kom der en sød pige, der hed Carla Halfeldt, og hun var en slags føl for mig i den første tid, vi var der. Og hun var frygtelig sød, vi havde det rart sammen, og hun uddannede sig til at blive en vældig flink og dygtig journalist. Og efter flere år på Aalborg Stiftstidende kom hun til Kristelig Folkeblad. Og så kom hun til Berlingske Tidende og sidst som journalist ved radioen. Sød pige, dygtig pige. Så kom der en skøn dag en journalist fra Aarhus, som hed Kaj Christiansen. Far søgte en medhjælper på hovedredaktionen, og der havde han forhandlet frem og tilbage med Kaj Christiansen, der sad på Aarhus Stiftstidende. Og det var foregået, at Christiansen havde vist været op og tale med far på redaktionen i Aalborg, og var rejst tilbage til Aarhus igen. Og nu har en gang imellem, så viser Kaj Christiansen med sin ansættelse på Aalborg Stiftstidende, hvordan det foregik. Det var på et femøres brevkort, hvorpå far havde skrevet, ja, Kaj Christiansen, så er den i vinkel, Elsøs Christensen, og på den, det var hans ansættelsesdokument til Aalborg Stiftstidende. Han blev en udmærket reporter på Aalborg Stiftstidende, og vi morede os altid med at sige, at det redaktør Christiansen ikke ved, inden det er sket, det er ikke værd at vide for. Teknikken, den blev jo efterhånden udviklet, da Alf kom til. Han kom hjem fra udlandsrejse i 1933, og fra der er jeg begyndt at gå i stærk med sættemaskiner, linotype og teletype, og jeg husker ikke mere, hvad de alle sammen hed. Og til sidst, da han så også ville udskifte den gamle rotationspresse, så synes faren, at nu er det alligevel lidt for meget. Alf, du må huske på, jeg vil gå i min grav som en solvent mand. Men Alf fik altid sin vilje, så inden far døde, så nåede han jo at se sin nummer 3 rotationspresse i gang. Og det var Alfs skyld. Da man begyndte med at sende aviser ud til i landdistrikterne, så skulle de jo fra sætteri eller trykkeriet fragtes ud til enten banegården eller busstationen. Busterminalen, og det foregik på cykel i lang tid. Det var Carl Poulsen, han var jævnaldrende med Alf, og lige fra skole, der var han kommet hen og blev en bydreng på Aalborg Stiftstidende. Altså fra at have været budcykeldreng, endte han med lad på cyklen, så med motorcykel, så med bil, og han endte med at blive kørselsleder indtil
hans job blev overtaget af en anden udmærket chauffør, vi havde haft igennem mange år, Børge Rasmussen. Og Børge Rasmussen, han blev kørselsleder ude på Langagervej og var en storartet medarbejder til han gik af. Redaktør, det blev jeg aldrig, til trods for, at det var fars ønske engang. Men så det her med en mand med en slæde i vejen, og det gjorde det også i mit tilfælde. Og så blev jeg gift med arkitekt Einar Packnes i 1934, og så fik jeg en helt anden tilværelse, end jeg var vant til. Ikke fordi jeg ikke fik arbejde, fordi jeg blev min mands sekretær og hans chauffør, og vi førte et stort hus ude her på villaen i Harseris, Julians Minde, og havde mange aldeles dejlige år. Han var ivrig sejlsportsmand. Vi havde en meget lille, beskeden, et-ton sejlbåd, og den elskede han lå sejl i, og jeg vidste ikke noget værre. Men til trods for, at jeg havde overhovedet ikke begreb om noget som helst med sejlbåd, så gjorde jeg det selvfølgelig, fordi det var hans store glæde. Og når han sagde, læg ham til læ. Hvor læ, sagde jeg. Men anede intet om sejlsport. Men vi havde mange gode ture på Limfjorden. Sidenhen havde vi dem også på isen på Limfjorden. Den vinter, da der var 20 graders frost, og det var i 43, der gik vi på langs af Limfjorden på isen. Troede vi kunne løbe på skøjter, men der var vandet gået op over isen, og det var håbløst. Og så havde vi ski med, vi kunne heller ikke gå på ski, for de ville ikke glide, og så gik vi på vores ben fra Aalborg til Løgstør, hvor vi overnattede, og næste dag gik vi fra Løgstør til Nykøbing, fra Nykøbing Mors. Min mand døde i 1952, og der synes jeg jo så, at noget af mit liv var gået i stykker. Far sad som formand i bestyrelsen, far havde jo gjort Aalborg Stiftstidende til aktieselskab, og han sad selv i formand i bestyrelsen, til han døde i 50. Så blev mor formand i bestyrelsen, indtil hun døde i 53, og så blev jeg det i 53, og var det i 28 år. Far erkendte, at hans temperament var ikke til at forhandle med tyskerne. Så han sagde, at hvis der kommer en tysk officer herop og skal give mig ordre om, hvordan Aalborg Stiftstidende skal drives, det kan jeg ikke tage, det kan jeg ikke bære. Værsgo, min dreng, nu må du overtage det der, du har mere koldblodighed end jeg. Så fra 10. april 1940 var Alf chefredaktør. Fars idé med mig som redaktør og Alf som leder af hele driften, blev altså aldrig til noget, og det var kun godt, fordi Alf var så uendelig meget dygtigere end jeg, og havde forstand både på det redaktionelle og på det administrerende, og på teknikken. Han var faktisk alt i et, og det gjorde han udmærket, og jeg var kun tilfreds med det, og har aldrig et øjeblik, undskyld, skal nyde, været misundelig på Alf, eller fordi jeg simpelthen erkendte, at han var den dygtigste af os to. Det mest spændende i min formandstid, det var udflytningen til Langagervej, hvor Alf havde arbejdet meget stærkt i årevis for at få den der udvidelse, og fik den altså gennemtrumfet, til trods for at mange synes, at han slog for stort et brød op. Men det viste sig jo nok at være det rigtige, og han byggede stort og flot. Og trykkeribygningen på Langagervej, indvielsen af den, skete i 1967. Nej, det var 200-års jubilæet, det blev holdt nede på Nytorv. Og ved 200-års jubilæet havde alt forspurgt hos hofmarskalladen, den kunne tænke sig, at kongen og dronningen ville komme over og overvære det, men fik afslag, for det passede ikke i, hvad de ellers skulle. Så vi holdt jubilæum i januar 67, 200-års jubilæum. Men så om sommeren samme år skulle kongeskibet komme til Aalborg og lå som sædvanligt nede ved kajen foran slottet. Og det havde man jo også hørt, vidste Alf gennem hofmarskalladen, og så han spurgte, om man kunne tænkes, at kongen og dronningen ville aflægge besøg på den 200 år gamle avis.
og fik ja. Og der blev der sagt, kongen og dronningen har faktisk aldrig set, hvordan en avis ser ud indvendigt. De har aldrig været på Berlingske eller Politikken. De har ikke set, hvordan et sætteri eller en rotationspres ser ud. Så det ville de meget gerne. Og så kom de altså i august 67 på besøg på Nytorv, hvor Alf havde rullet den røde løber ud og fået en stor blå baldakin over indgangsdøren. Vejret var storartet, og det var en meget stor begivenhed. Det halve Aalborg havde taget opstilling over på den anden side af gaden for at se majestæterne komme. Og de blev så modtaget op i redaktionslokalerne og sidenhen inddelt i grupper, for de havde jo deres adjudanter og tillidsfolk, eller hvad det hedder, sikkerhedsfolk, bedre. Og så blev de inddelt i grupper, og Alf førte den, hvor kong Frederik 9. var, og jeg førte den gruppe, hvor dronning Ingrid var, og Inger Larsen førte kronprinsessen og prins Henrik. Og så de det hele fra den ene ende til den anden, og kongen snakkede med sætterne, og de havde vist nok i begyndelsen været imod det her, hvad skulle vi med det der kongelige. Men de var alle sammen så begejstrede for det bagefter, og det der, kongen havde spurgt dem om det ene og det andet, det var en stor begivenhed. Ja, men det morsomme var, at Alf havde hele tiden drømt om, at når kongen og dronningen nu var på Nytorv 5, om han kunne lokke dem ud på altanen og fra balkongen tale til alt folket. Og det lykkedes ham, og det var jo en stor ferie i Alps hat, og det var storartet. Så kom en af de kongelige igen til på Aalborg Stiftstidende, og det var, da Langeberg blev indviet. Der havde Alf fået den idé at bede, om prins Henrik ville komme over og trykke på knappen. Der dukker mange kendte ansigter op i de gamle Stiftstidende film. Der sidder en familie her og venter på avisen. Det er et klip fra 1946. Teaterdirektør Poul Petersen og hans kone Mimme Føns spiller med. Kan I kende drengen? Han hedder Lars E. Christiansen. Lars Rullesele, trafikradioens chef, der er hos os hver fredag. Han er også Stiftstidende barn. Og så er sted efter avisen. Ind til far og mor. Og hvad står der dog? Men billedteksten på stumfilmen formaner, det er nu bedst, at hvert hjem har sin Stiftstidende. Da Lars E. sprang efter avisen i 1946, rullede rotationspresse nummer 2 med højtryk i bly på Nytorv. Men nummer 1 fra 1915, og det er den her, den første i Jylland i øvrigt, var selvfølgelig det aldeles overvældende fremskridt. Nummer 2 fra 1937 larmede af sted i endnu stærkere tempo, 10 eksemplarer i sekundet. Og sådan ser det ud i dag på offsetpressen på Langeagervej, der kommer mere end 10 gange så mange i sekundet. Det var også så skrækkeligt dyrt dengang. I 1933-filmen fortælles det, at udgiften til de indenbys bude var 200 kroner om dagen. Fra rotationspressen strømmede aviserne ud på pakkebordet. De blev boret meget hurtigt, og de ledsages af iltre håndbevægelser. Den store krebtri fra 1960 transporterede selv aviserne ud til den manuelle behandling. Og nu går det hele på computerstyret bånd, talt, pakket og sorteret direkte til avisbilerne. Det var lidt avisteknik i Aalborg. Og nu, fru Aja Paknes, har de koblet af fra den aktive tjeneste for Aalborg Stiftstidende. Jeg havde mange dejlige år som formand på Aalborg Stiftstidende og følte en meget nær tilknytning til alle, der er ansat på Aalborg Stiftstidende, og følte den samfølelse med dem, som er mig så umådeligt dyrebar. Nu er jeg lykkelig for at have givet direktør Borup tøjlerne i bestyrelsen og Erling Brøndum tøjlerne i redaktionen, 2 medarbejdere,
hvis nærværelse på Aalborg Stiftstidende, jeg sætter mig en pris på. Fru Paknes er stadig medlem af Stiftstidendes bestyrelse. Hun kommer på avisen næsten hver dag og kigger med sine 90 år lidt undrende på den teknik, der kører avisen nu. Det er i hendes generation, vi er kommet så vidt, at vi for første gang siden Gutenberg ikke længere trykker med typer i ophøjet skrift. Det er fotosats på papir, og det går direkte fra journalisternes fingre på skærmterminalernes tastatur gennem redigeringsfasen til fotosætteren. For blot få år siden gik en betragtelig del af avisens fremstillingsproces med at få stoffet sat på sættemaskinerne. Nu skriver journalisten sin artikel på tastaturet, så trykkes der kommando fot, og et øjeblik efter vokser papirstrimlen ud af fotosætteren. Vi er i sætteriet nu. Strimlerne skal sorteres til de enkelte sider. Og lad os se, hvordan de bliver til. Vi er tilbage på redaktionen. Her sidder layoutmanden, der er ved at lave dagens forside efter redaktionschefens instrukser. Så har vi layoutet i sætteriet, det færdige layout, og typoteknikeren er i fuld gang med forsiden, og det øvrige sider vokser samtidig frem. Det hele foregår som papiropklip, det går hurtigere, og rent sundhedsmæssigt er det også langt at foretrække frem for blyet. Vi nærmer os det, vi kalder deadline. Forsiden er færdig. I reproafdelingen affotograferes den og omsættes til en metalplade, der nu er spændt på rotationspressens valse. Vi er ved at være klar til trykstart, og om lidt kører det, der mens disse optagelser foretages, er Danmarks største offsetpresse. Så kører den. Først makulaturen, de hvide ark, de sorte ark, og her er vores forside. Lad os se, hvordan den ser ud. Der inspiceres. Står det, som det skal nu? Ja. Det er vist det i orden. Og her har vi den. Sådan blandt andet bliver de fornøjelige efterretninger til i dagens Nordjylland. 219 år efter, at de fire Aalborg-præster lagde ud. Det var Aalborgs monopolavis dengang, af den gode grund, at det var den første. Bladdøden i vor tid har gjort Aalborg Stiftstidende til monopolavis igen. I dag ledet af Erling Brøndum som ansvarshavende redaktør og med en chefredaktion, desuden bestående af Hans Jørgen Vestergaard og Ole Wang. Erling Brøndum, hvad indebærer det godt og skidt at være regional monopolavis? Den er ikke noget monopol, og jeg tror heller aldrig, den har været det. For det har altid været sådan, at man frit i området kunne sælge alle de aviser, folk havde lyst til at købe. Men det rigtige af avisen i perioder har været enige i byen. Det var vi i starten, og det har vi nu været igennem 70'erne. Men den sidste rest af den situation er væk nu, fordi der er kommet nye medier til. I de sidste par år har der jo været lokal tv, der har været lokal radioer, og selvom de ikke producerer information på papir, som vi gør, så er de med i Aalborgs nye mediebillede, hvor vi kun er et af medierne. Og det kan vi godt mærke. Det jeg er ked af er, at vi ikke, at netop vi er alle, holdes udenfor i den lovgivning, der eksisterer i øjeblikket, at alle må netop vi ikke være med og lave radio og tv. Det er lidt urimeligt, at vi som har sørget for nyhedsformidling her i området i 220 år, ikke må være med. Vi har dog en vis ekspertise i det. På den anden side skal man jo ikke blive forbavset over det, for det har altid været sådan, at når et nyt medium kom op, så var statsmagten meget bange for, hvem der nu fik fingeren i det. Og i dag er det sådan, at man kan kun få lov at lave radio og tv, hvis man søger staten om det. Men det var det jo også for 220 år siden, da vi søgte om at få lov at lave en avis. Og i dag er det sådan, at udsendelser i radio og tv er underkastet meget nøje statskontrol og skal overholde en række regler. Men det er der heller ikke noget nyt i. Det var ganske det samme, da vi startede for 220 år siden.
og sådan vil det nok altid være, når nye medier dukker op og magthaverne bliver forskrækket. Hvis du så spørger, jamen kan vi da lade som ingenting over for hele det nye mediebillede, så er det klart, det kan vi ikke. Det er nye udfordringer, som vi har fået gang på gang gennem vores lange historie, og som vi også får nu. Vi kan jo for eksempel ikke komme først med nyheder på samme måde, som dengang radio og tv ikke eksisterede. Men vi kan noget andet. Vi kan fastholde informationen på en helt anden måde, end man kan i det flygtige medium, der hedder radio, og det næsten lige så flygtige medium, der hedder tv. Og vi kan sætte nyhederne ind i deres sammenhæng. Vi kan skildre baggrunden, og vi kan være især meget vigtigt, tror jeg, vi kan skildre nyhedens konsekvenser for de enkelte mennesker i vores samfund. Jeg tror, at der vil komme så meget information fra så mange forskellige kanaler til folk i fremtiden, at midt i dette mægtige, splittede billede, hvor ikke to mennesker har fået et sammenhæng, der er der brug for avisen til netop at samle op til at fortælle folk, hvordan deres nære verden og deres fjerne verden ser ud i en sammenhæng. Sådan at når man har læst sin avis, så er man velorienteret. Ja, men hvad tror du om fremtiden for regionalavisen i den store avissammenhæng? Jeg er ikke i tvivl om, at regionalavisen består. Det er der to grunde til. Den ene, det er udenlandske erfaringer. Aviser blomstrer, også i områder, hvor man har taget de nye medier fuldt i brug. Den anden grund er, at der er en himmel til forskel på at se og lytte på den ene side, og så tilegne sig information ved læsning på den anden side. De to ting kan ikke erstatte hinanden. Så jeg vil da gerne sige til i hvert fald yngre læsere, at de kan trygt sætte kryds i deres kalender for den 2. januar år 2017, hvor vi fejrer jubilæum. Til den tid, så fejrer vi, at vi har været avis i Nordjylland i et kvart årtusind. Jeg er sikker på, at vi også den dag vil fejre det ved godt mod.